Jesper. Sofie har sagt rigtig mange af de ting, som vi alle sammen er stolte af ved Pride og ved byen. Så jeg vil simpelthen lige starte et andet sted. Pride har været her siden 1996, og vi er her for at hylde mangfoldighed og for at kæmpe for frihed. Og vi er ikke i mål, men til alle jer, der har fået med i dag, til alle jer, der har kæmpet hele den her uge til Pride og LGBTQI+A Danmark. Tak fordi I kæmper hver eneste dag hele året. I går der gik jeg rundt herude for ligesom at mærke stemningen. Vi kunne tro alle lige op bagved, så det var så nemt. Og gik rundt og læste nogle af alle de her budskaber, hvor der står i 171 lande. I 71 lande er mandlig homoseksualitet forbudt, og i 2021 blev 375 transpersoner myrdet. Det er simpelthen så fuldstændig uacceptabelt, og det er derfor, vi står her hvert eneste år igen og igen, indtil vi er kommet videre. Så med den her Pride, som med alle de andre, så siger vi frihed til forskellighed. Frihed til at være den, man er. Frihed til at elske den, man er. Og til allersidst, frihed til at danse, også hvis man er den finske statsminister.